Hvis I vil vide, så er det første skin, man kan få. Så skal man hoppe op på den her røde pose, som jeg helt sikkert bliver. Det kan jeg faktisk godt. Så skal man lande på den, og så burde den være lige her. Altså sådan lige her burde skinnet være. Det første skin, altså Sonic. Det burde være der. Jeg går lige ind til The Lost Valley. Og så kan jeg lige finde det næste skin Tails. Og hvis man går ind i item shoppen, sådan shop her, så kan man gå ind på redeem code. Her kan man skrive Braid DOS. Ups, det var ikke helt godt. Braiders. Og så kan vi trykke redeem. Nu har jeg den allerede, så hiv allerede redeem og Braiders. Det står der dernede, så jeg har den allerede. Se det, så får man Sonic med solbriller. Altså, denne her, så får man ham. Man får Sonic, altså den helt normale, ham her, på de første jeg viste. Jeg kan ret godt lide at have Tails på. Jeg skal lige op i level, og så kan jeg komme derop. Så er jeg på vej derop. Jeg håber lige, jeg kan komme nogle flere levels på mig her. Jeg kommer til næste levels. Så er jeg snart level 50. Det kan jeg. Jeg mener, er det den her? Nej, det er ikke den her. Det er lige forkert det der. Jeg tror ikke, jeg kommer til på det. Jeg kan fejle det. Og jeg skal snart spise, så det bliver ikke så lang video. Jeg viser jer bare lige, hvor alle de her skins er. Og så slutter jeg videoen. Så er det sikkert på, at min video ikke bliver for lang. Og så hvis I vil have det næste skin, så skal I gå herhen på The Lost Valley. I skal først lige være level 25, for at komme her. Jeg er meget lidt glad, fordi jeg lige er udgået her. Nej, jeg fik den ikke. Nej, det er ondt. Ja, så skal jeg lige, det kan lige være det. Skal jeg lige finde det sted, hvor det er. Sebastian, så spiser vi. Og jeg må skynde mig, fordi jeg skal virkelig meget snart spise nu. Ja, så hvor der blev når man bare gerne vil finde steder, så kan man ikke finde dem, vel? Kender I det? Når man bare gerne vil finde steder, så finder I det aldrig. Så jeg er ikke helt sikker, men jeg kan ikke helt huske det. Altså, jeg kan ikke helt huske det, men nu kommer jeg lige der med spørgsmål. Okay, fik de spændende der. Så skulle den være lige her. Det er ikke den der. Jeg skulle den der, jeg kan ikke huske det. Så går jeg lige til animativ. Og så viser jeg det lige, hvor den er her. Jeg er meget lavt level, så det bliver meget svært at klare det. Jeg er kommet til level 71, det var level 49, da jeg gik dertil. Og nu skal jeg bare kigge på One Knuckles. Jeg har også mange af mine venner, som også har en YouTube-kanal. Der er en, som ikke kunne spille med mig, fordi han lige oprettede en YouTube-kanal. Så
skal lige finde det sidste skrive af den nu. Jeg kan ikke simpelthen finde det, hvor er det? Det burde være der. Ja, det er det. Hvis jeg ikke klarer den første forsøg på den her, så... Okay, jeg klarer den ikke første forsøg på den her, så går jeg lige hen til, hvor er den anden container der. Hvor er talen? Det slår værre. Det er super duper irriterende, at jeg kan finde nogle ting lige præcis her, hvor jeg skal der. Så kan jeg også bare gå en til en kugle, og så vil jeg gå nej. Jeg får lavet det til at finde det. Så den er bare, ja, der gør det. Det er nemt. Og så kommer man bare her. Og så skulle den være lige her. Nøgleskin. Og så tager jeg lige en anden. Det vil meget gerne være der. Og nu har jeg ligesom vist jer alle de ting, jeg gerne vil vise jer. Og det der skilsene er, og så vil jeg bare gerne sige tak fordi I gad se med på den her video, og håber det var en god video. Jeg har spillet det her rigtig meget, da jeg prøver så meget på at få den nye skin, og I kan se, der er virkelig kort tid tilbage til den her. Jeg mangler det der er kun 2 timer til jeg ikke kan mere, og jeg har bare kæmpet så meget. Jeg startede, jeg bare taget så sindssygt lang tid, og jeg er langt fra færdig. Og så har jeg allerede cleanet alle gestures, det gjorde jeg også i går, det gjorde jeg også. Så jeg vil slutte videoen her og sige like og subscribe. Og hvis I gerne vil flere af de her videoer her, så må I meget gerne like videoen, og så kan jeg lave endnu flere af dem. Hvis jeg får 5 likes til at starte med på den her video her, så laver jeg en til video af det her. Så vil jeg bare sige hej hej.